iført pæne brune bukser og en kortærmet skjorte med små lysebrune tern. Måske kunne helt godt være bekendt og følges med dem. De skulle mødes med tante Erna og onkel Kai på hovedbanen under uret, hvorfra de skulle tage med tog til Klampenborg. I dyrehaven havde Otto og Iben fundet et bord, hvor de alle skulle sidde med ved. Helen stillede sig op i køen ved kafeteriet i Lips. Duften af mad ramte hendes næsebor, hvilket fik hende til at virre med hovedet og lade på masse. Hun betragtede menneskene, der sad rundt omkring bordene. Ortodokse jøder med deres mørke gevanter, høje hatter og slangekrøller. Mænd og kvinder i deres fine søndagstøj, som hyggede sig sammen med deres børn. En ram lugt traf hende på ny, da en ældre mand, pulserende på en cerut, passerede med en bakke med sild og snaps. Hun vendte hovedet i ubehag, og hendes blik faldt på de smukke blodrøde tulipaner, der voksede side om side med solgule påskeliljer ude i haven. Hendes yndlingsblomster, margueritterne, svarede let og majestætisk i vinden. Hun blev revet ud af sine drømme, da servitricen så hen på hende og sagde, og de ønsker. I det hun vendte sig op, trådte Per fremad i køen og kom til at støde let ind i hende, hvorved hun spildte kaffe ned af den fine lyse spacerdragt, som hun netop havde fået færdig til fødselsdagen. Hun stod høj, smuk, sorthåret og rank foran ham. Hendes hjerte hamrede, da hun så ind i Pers smukke blå øjne. Hun syntes, han så fantastisk godt ud i sin flotte uniform. Det var så lidt om Helen og Pers møde. Og jeg vil nu læse videre om den datter, de får, som kommer til at hedde Karen. 3. kapitel. Efter nogen tid fik Karen endelig brev fra boliganvisningen. Hele familien åndede lettet op. Nu kunne de se en ende på skænderierne, så Karen kunne få sit eget liv sammen med Susanne. Susanne og Karen flyttede til noget nybyggeri i et arbejderkvarter i Sydhavnen. Lejligheden lå i Skandiagade 62 på 3. sal. Der var et værelse, en stor stue, et køkken samt toilet uden bad. Alle 3 rum lå ud til en lille gang på 1 meter gange 1 meter. Den var større end lejligheden i Tursensgade på Nørrebro, hvilket Karen var glad for. Hun indrettede sig ved at male lofterne mørkebrune og satte en mørk trævæg op for enden af stuen, hvilket gav rummet et dystert præg. Helen farvede Karen orange gardiner, der blev hængt op i de 2 vinduer i stuen, og det store vindue i soveværelset, hvor Susanne og Karen begge sov. Helen lavede et forhæng af samme orange stof til den blændede dør fra soveværelset ind til stuen. Karen havde ikke råd til at indrette sig sådan, som hun gerne ville, og derfor fik hun et nyt job som kontorassistent på et kontor i den indre by, hvor hun arbejdede 40 timer om ugen. Hun tjente godt. Karen købte et sofaarrangement for den første løn, hun fik, bestående af 2 flasker grøn lædersofaer. Det havde været turbulent med branden og flytningen, så hun dulmede sine nerver med alkohol for at kunne holde hverdagen ud, sørge for Susanne og passe sit job. Efter flytningen i 67 havde Karen således drukket meget vin og snaps i en længere periode. Hun sad alene om aftenen, granskede sine bøger og tidsskrifter, imens hun drak præstetanker på nedrullede gardiner i sin hulelignende lejlighed, i det hun kløede sig i håret. Hun rejste sig fra sofaen og gik vaklen hen til grammofonen for at sætte en plade på med Elton John. Yellow Brick Road tonede ud af højtalerne. Karen begyndte at danse rundt for sig selv. Hun dansede drømmende hen til grammofonen, skruede højere op for musikken, da det så ud, som om hun var blevet død. Pludselig flåede hun natkjolen af, løb ud i gangen, væltede en orangebrun keramikkande, der stod på gulvet til tørre blomster. Hun tog en bluse over hovedet, tog sine slacks på i sort gabardine, og med frakken flagen over skuldrene løb hun ned ad trappen, som en tiger var efter hende. Karen gik ned på værtshuset, da hun troede, at Susanne sov. Hun satte sig i barstolen og bestilte en hof. Baren lignede en gammel western saloon. Der kom en mand ind ad døren lige efter, at Karen satte sig til rette. Han stillede sig ved siden af hende og bestilte en tuborg. Hvad skal du bagefter? Hjem til konen? Jeg er ikke gift. Hvad med dig? Nej, skilt fra min datters far. Hvad laver du? Jeg har en
frisørsalon ved Bagnehøj Allé. Hvad med dig? Jeg arbejder på et kontor. Jeg er meget god til tal. Hvilke stjernetegn er du født i? Det ved jeg ikke. Jeg har fødselsdag den 27. oktober. Hvad er jeg så? Så er du vægt. Vægter er meget luftige. Karen prøvede at fokusere. Vil du med hjem? Skal vi ikke lige drikke ud først? Han smilede og tog endnu en tår af sin øl. Det bliver aldrig til noget, hvis man ikke spørger først. Jeg er ikke nogen ottoman, at du ved det. Jeg synes, at du ser sød ud. Hvad hedder du? Jeg hedder Karen. Goddag. Stemmen lød sløret. Jeg hedder Bjarne. Karen så på ham med det ene øje halvt lukket. Han havde brun krøllet hår og kønne brune øjne, der så lidt kede ud af det. De talte til Karens hjerte. Han var spinkelt bygget og kun lidt højere end Karen. Hun rørte ved hans fingre. Jeg vil læse videre. Det er tredje del af bogen, og det er kapitel 24. Garagepunkten bestod af 3 akkorder. Et navn, der helst skulle lyde lidt ulækkert eller lidt mærkeligt. Bandet skulle fyre den af, opføre sig uhæmmet og ligne et udskrab. Hvert stykke musik måtte ikke vare mere end 2,5 minut. Der var ingen soloer. Ellers blev det betragtet som værende kommercielt og ordinært. Det var nye ord i Susannes ører i den kommende tid. Tøjet skulle være fra skraldespanden eller containeren. Helst slidt og hullet, da de var arbejdsløse og boede hjemme de fleste af dem. Solen var død. De forestillede sig, at livet ville være slut omkring de 20. Lev ung, dø stærkt var mottoet. Det gjaldt om at fyre så meget hast som muligt og drikke hjernen ud, så man ikke kunne huske noget som helst. De skulle for alt i verden ikke ligne deres forældre. Forældrene var åndssvage. De forstod ingenting af noget som helst. De lukkede bare øjnene og åd ræset råt. De tog en bid af lorten hver dag og fandt sig i det. Det var foragteligt og svagt. Punkerne gjorde, som de havde lyst til. De gjorde oprør mod systemet. Peace, love and understanding afgik langsomt ved døden. Punkerne gjorde opmærksom på det ved det tøj, de tog på og ved at spille garagepunk. Der var så meget gang i den, at de alle sammen glemte hele det kedelige materialistiske lorteliv fra 8 til 4. De blev nødt til at finde sig et sted, hvor de kunne være, ellers fik de tæv. Der var mange, der blev provokeret af deres udseende, opførelse og musik. De sked på det meste. På et tidspunkt havde nogle punker arrangeret en koncert på et fritidshjem i Valby. Susanne var der. Hun syntes, det var sjovt. Lige indtil hun så ud gennem døren, at rockerne holdt udenfor på deres store, sorte, larmende Harley'er. Der var mange af dem, mindst 20. De var kæmpe store, og deres sorte læderjakker med rygmærker, hvor der stod Hells Angels, var skræmmende. Rockerne kom ind på fritidshjemmet og begyndte at pille bassene af en stor, høj fyr, som Susanne gik på skole sammen med. Hun kendte ham ikke så godt. Han var altid meget stille, ligesom hende. Der var en pinlig tavshed, imens rockeren gik tæt hen til den store fyr med de brede skuldre, så ham ind i øjnene og spurgte ham, hvorfor går du med den? Pegede på badgen, hvor der stod fuck off. Det provokerede rockeren i den grad, så han rev den af med så voldsom kraft, at fyren røg hen ad gulvet. De andre rockere kom ind i rummet og begyndte at smide med bordene. Bandet stod op på scenen. De var ikke begyndt at spille endnu. Det var 13-årige drenge, der lige var begyndt at flå i guitaren. De frøs til is og vidste ikke, hvad de skulle gøre. Så skreg den ene rocker, de skulle komme ned fra scenen. De store knægte turde ikke andet. De hoppede ned på gulvet, så håret, der lige stod op i luften, fyldt med hårspray, vippede. Læderjakkerne larmede og knitrede. Den ene rocker tog en stol og smadrede den. Han greb et stoleben og begyndte at tæve den ene dreng med det. Han ramte ham i hovedet. Lidt blod flød ud på gulvet. Drengen krympede sig og faldt ned. Imens slagene haglede ned over hans brede ryg. Susanne så på med store øjne. Hun flygtede ud på toilettet, da rockerne spærrede udgang og tænkte på, at der var nogen, der blev nødt til at ringe efter politiet. Nogle af punkerne ville ikke have politiet blandet ind i noget, da de ikke selv havde rent mel i posen. Der blev stjålet lidt her og der, da det var småt med pengene.
pludselig kom Sorteper ind ad døren. Han var et stort smil som sædvanligt. De så på hinanden, og Susanne blev hurtigt beroliget. Når Sorteper var der, var alt okay. Han var en høj, flot, sorthåret fyr. Susanne forsvandt ud på toilettet.